Velkommen til dagens sendanekdote. Det er fra den her bog, Send Flesh og Send Bones. Bogen er på engelsk. Jeg oversætter, mens jeg læser. Dagens sendanekdote hedder Tid til at dø. Ikkyo, en sendmester, han var meget, meget klog. Allerede som barn. Hans lærer havde en meget værdifuld tekop. En antik en af slagsen. Ikkyo, han kom til at så den her kop i tu. Og han var ret ked af det. Da han hørte sin herres fodtrin, så tog han stykkerne af den her i tuslåede kop og holdt dem op bag ryggen. Da hans mester kom ind, så spurgte han, hvorfor skal folk dø? Det er kun naturligt, sagde den ældre mand. At skal dø. Alt har sin tid. Levetiden er kun begrænset. Og så indtræffer døden. Ikkyo, han tog den ituslåede kop frem og sagde, det var tid til, at din kop skulle dø.